Jeg får hive den op, siden der er noget på. Prøv at se stangen også nu. Ej! Ej, du har fanget noget! Jeg fanger jer to! Hold op. Op med dem. Og den daler ned flot den sidste. Du kan ikke engang trække den ind. Prøv at se stangen også, hvor den bukker nu. Kæft, den er på det sidste af. Hold da kæft. Ej, Kasper! Nu er du sej til, hvis. Har du fanget mange fisk før, Kasper? Jeg mærkte også, at de blev på. Nå? Lige når jeg kaster ned, så blev de på. Nå? Må jeg prøve lige at stå den anden der? Ja. Kan du høre det kigge? Ja. Prøv lige at sætte den til en. Bare sige hej til en. Og derhen, til næste. Mærk den her. Skal jeg ingenting? Den er blød. Prøv at mærke, ja. Sæt den, trækker vejret. Ej, den er sød. Og sådan helt sandpapiragtig. Sæt dig over til siden, Niklas. Var det ikke godt fanget? Hvad så? Jeg går på øjne. Skal du lige røre ved en? Nej. Stopper lige sådan en hund.